Vi står her foran Magion, som er bygget til de unge mennesker i Grimsted. Men er det sådan, det forholder sig? Bruger de unge faktisk Magion? Bruger du selv Magion? Ikke så meget. Ja, nogle gange dog. Bruger du Magion selv? Ja, efter skole, så skal jeg vente en time på bussen. Hvad tror I, at ideen med Magion er? Altså, jeg tror, at det er et fælles sted for alle i Billund. Det er at skabe sammenhold for unge og for børn, tror jeg. Også for gamle. Sådan at samle alle tingene, som man både har. Svømmehal og bibliotek og idrætshal samtidig. Kunne Magion få dig til at komme tilbage til byen? Magion? Nej, jeg tror ikke, at jeg vil komme tilbage. De unge har i lang tid brugt Magion som opholdssted til at spise deres medbragte mad og til vente busser. Men for nylig har de sat en skilte op på, hvor der står: her spiser vi ikke medbragt mad. Hvad er grunden til, at I har stillet de her skilte op, hvor der står, at man ikke må spise medbragt mad? Det er fordi det her det er et sted, hvor det bliver lavet mad og sådan noget. Tager folk hensyn til de skilte, I har stillet op? Ja, voksne man skal gøre, men ungdommen over for gymnasierne, de er ikke så gode til det. Nej. Undskyld, men ved du godt, at man faktisk ikke må spise medbragt mad her? Ja, det ved jeg godt. Men hvorfor gør du det så? Jamen, Magion er jo blevet bygget for os unge, så det burde jo være sådan, så vi godt kunne spise mad her uden at købe det. At de kunder, der køber maden og bruger caféen, skal have de bedste betingelser. Ja. Ikke også? Spiser du nogle gange over i Magion? Nogle gange, men ikke så. Mange kan måske, men det er sådan lidt dyrt. Magion? Ja.